Jamen så til HB går til pausen bagud 3-0 her mod Sønderjyske. Kan du prøve at sætte nogle ord på den indsats, som vi har set fra aalborgenserne indtil videre? Det har været rigtig skidt, det Aalborg eller HB har leveret her i første halvleg. Altså Sønderjyske har været morlen i alle spillets faser stort set, og hurtigere både i tanker og handling, så man kan faktisk ikke rigtig sige noget til, at Sønderjyske de fører 3-0. Hvad skal HB lave om i anden halvleg, for at det kan blive bedre det her? Jamen det kan man sige ret kort alt. Fordi at den her første halvleg, det er noget af det ringeste, jeg har set fra et OB-hold i den her sæson. Jeg tror faktisk heller ikke, de har været bagud 0-3 ved pausen på noget tidspunkt før den her sæson. Men man kan så sige, at OB, det hold, de stiller med i dag, der er jo ikke A-kæden. Altså, der er jo mange uprøvede kræfter på, og jeg ved ikke om den der 6. plads. Altså, det, nu har de snakket meget om, at den skulle være med til at motivere dem her til sidste runde og sådan noget. Det er ikke set sådan ud her i første halvleg. Augustinusen, altså Thomas Augustinusen, anfører, sagde i går, at de ville gå til pause med smagen af sejren, sødme i munden og så videre. Altså, det er ikke set sådan ud. Skal ikke bare sige det sådan? Og så kan man sige, at vi har heldigvis haft solen kraftigt i øjnene her i første halvleg herovre, så vi ikke rigtig kunne se det hele, hvor elendigt det faktisk har været, men det har altså ikke været godt. Nu nævner du, at de ikke har ikke med. Gør det, at det er godkendt, selvom de taber i dag? Ja, nu ser vi, hvor meget de taber. Altså, hvis de kan få sat en prop i det her, så begrænse det, så de måske kan holde den nede på, altså hvis de får scoret et par gange eller andet, så kan man sige, så er det hæderligt. Men at tabe så stort her til Sønderjyske, som trods alt ligger under dem i tabellen, det er ikke godkendt. Lige nu, som, altså så 3-0 i pausen, og hvis Sønderjyske de vinder den her kamp 4-0, så hopper de forbi OB i tabellen, og så, ja, så er det jo ikke i orden, set med OB-briller.